De næste 7 minutter, der vil jeg fortælle jer lidt om 3 ting. Først en teoretisk gennemgang af efterspørgsel på samfundsniveau. Så vil jeg tale lidt om de økonomiske modeller, vi bruger i Danmark. Og til sidst vil jeg komme lidt ind på kritikken af de her økonomiske modeller. Til at starte med, når man ser på efterspørgselen, så er der 3 faktorer, som vi har snakket om, der gør sig gældende. Der er efterspørgsel, produktion og indkomst. Og forholdet mellem dem her, det er, at forbrug afhænger af husholdningernes indkomst, og husholdningernes indkomst det er et resultat af den samlede efterspørgsel. Og det betyder, at beskæftigelse bliver rigtig, rigtig vigtigt, når vi snakker økonomi, fordi det er det, der sådan set afgør alle 3 faktorer. Den første graf, vi skal kigge på, den viser prisniveau ud af den ene akse og nationalprodukt, altså det her Y ud af den anden. Og det er altså den samlede efterspørgsel udbud for hele samfundet. Det er den blå og den røde kurve her. I ser her, at den samlede efterspørgsel den falder, når prisniveauet det stiger. Og det er selvfølgelig flere faktorer til, men en af dem det er, at de danske varer selvfølgelig bliver meget, meget dyrere afsat i udlandet. I vil også bemærke en anden ting, det er, at der ikke er nogen substitutionseffekt. Altså, det vil give samme udslag i økonomien, når man køber økologisk mælk eller ikke økologisk mælk, fordi man køber mælk sådan set. Og det sidste jeg skriver her, det er, at der ikke er nogen garanti for fuld beskæftigelse i denne her ligevægtsmodel, og det er altså det, der er noget af det centrale, og det er det, der gør beskæftigelsespolitik så centralt i forhold til økonomi. Og grunden til, at der er arbejdsløshed, eller måden vi kan forklare det på, det er, at efterspørgselen i samfundet ikke er stor nok til, at der bliver skabt en tilpas stor produktion. Nu vil jeg vise jer 3 forskellige scenarier. Det ene er, hvor en stigende efterspørgsel, det er den, der hedder figur 9 eller 19.2. En stigende efterspørgsel skaber større produktion, og på den måde driver priserne opad. Det er typisk det, vi ser i økonomiske opgangstider. Men altså, I vil se de blå kurver her rykke mod højre, og på den måde gør nationalproduktet, det her Y, større, samtidig med, at der sker en lille prisstigning. Det er ikke nødvendigvis nogen dårlige ting, det betyder bare, at økonomien den bevæger sig mod fuld beskæftigelse, mod højere priser og mod lavere eksport af danske varer. I det andet scenarie, der ser vi, at omkostningerne på produktion de stiger, og det fører til en lavere produktion, og det er typisk det, vi ser i økonomiske kriser. En tredje model, det er, at producenterne bliver mere effektive, og det vil føre til lavere priser. I Danmark opererer vi med 3 økonomiske modeller. Den første af dem, det er denne her af Simulation Model of Economic Council. Der kommer altså 600 forskellige ligninger ind og 1000 forskellige variable, og den er bygget af historiske data, det vil sige al økonomisk data, vi har i Danmark, er faktisk kommet ind i den. Den er baseret i vid udstrækning på Keynes, og den anvender altså de her multiplikatorer, som vi har snakket en del om. Den indeholder også visse liberale elementer, blandt andet sådan noget som crowding out, der betyder, at skattelettelser på lang sigt, det vil være uden effekt, fordi produktionen og arbejdsløsheden sådan set går i nul. Det kan godt have betydning på kort sigt, men det er altså også indeholdt i den her model. Det skal vi nok komme til at snakke lidt mere om. Den næste model, det er den her ADAM-model, Annual Danish Aggregated Model, og det er det, man anvender i den danske regering og i de danske pengeinstitutter, og den er altså væsentligt mere kompliceret end den forrige, og rent politisk så ligger den også mere til det, man kan kalde den liberale side i det politiske spektrum. Den sidste model er DREAM-modellen, og den er altså bygget på mikroøkonomi, det vil sige, at man tager udgangspunkt i alle husholdninger og virksomheder, og hvordan de vil opføre sig, og så kan man faktisk forudsige økonomien på meget lang sigt fremadrettet. Den eneste figur, jeg vil vise jer, det er den her SMEC-model, fordi det giver et meget godt billede af, hvordan sådan en økonomisk model er opstillet. Der er 2 forskellige faktorer i det her. Der er de gule og de blå bokse. De gule bokse, det er alle de informationer, man får udefra. Altså det er for eksempel kan se, arbejdsstyrke eller rente. Det er jo et forhold, der er givet af, hvor stor en del af den danske befolkning, der er i arbejde, eller den rente, som den europæiske centralbank har sat fast, eller den skattesats, som regeringen har bestemt, vi skal betale. Omvendt så er alle de blå bokse, det er nogen, der bliver bestemt inde i modellen. Det vil sige, når man har fodret den med oplysningerne ude fra verden, altså offentlig forbrug, udenlandsk vækst osv.,
jamen så kører modellen sådan set af sig selv, og der er selvfølgelig nogle variable indeni, det er derfor alle de der ligninger er der, men når man egentlig har fodret den, så kan man få det resultat ud, som man regner med vil være det mest naturlige, og det gælder selvfølgelig en masse forhold, altså vi har også snakket om den her nationalregnskabsligning, som i et eller andet omfang jo bestemmer, hvad bliver produktionen og indkomsten, og hvilken betydning det har så for den offentlige saldo. Og alle de her ting til sammen, det ender med at give politikerne en eller anden policy-anbefaling. Altså hvad sker der, når, når skatten for eksempel bliver sænket? Hvad har det af betydning for indkomst? Hvad har det af betydning for forbruget? Og hvad har det af betydning for investeringsniveauet? Så det er sådan set et politisk redskab, som man godt vil lave økonomisk politik ud fra i det omfang, det giver mening. Der er selvfølgelig også noget kritik i de her modeller, og det ene er jo, at når de er bygget historisk set, så kan man ikke forudsige kommende politiske begivenheder eller kommende økonomiske kriser. Man kan heller ikke forudsige ændret forbrugeradfærd, f.eks. øget efterspørgsel efter økologi, og man kan heller ikke forudsige, hvordan økonomien i andre lande vil gå, altså det er ikke indeholdt i modellerne. Og så skal I jo være opmærksom på, at de her modeller er bygget på nogle antagelser, som jo er politisk påvirkelige omkring f.eks. hvordan opfører forbrugerne sig.